I dag skal vi spille det duo band. Melle, vi har en ledning der til din telefon. Nej, en iPhone. Nej, men kan du huske dig? Den er du blevet om med. Nå, skal vi gå derud bagefter? Ja, det kan vi gøre. Nej, så vi filmer også det her game, og så filmer vi efter, og vi har fundet en ledning til Malte, som sagde, han ville lave en video med det. Nej, jeg skal lave en video. Kan I det, Malte? Nej, hun kan ikke have det, vi gider heller ikke have. Lige sådan chest, lort. Og en ægge. Lort. Er den på dig, Malte? Nej. Der er pump her. Der er en guld chest. Ja, bare den der ude, det er min pump der. Nej, ikke hvis du får noget godt. Nej, du fik ikke noget godt. Lav, jeg har 10%. Det er da happy going, det er nødt op og går over den til. Jeg tager den her pump. Skal jeg tage sniper eller pump? Pump. En pump. Hvad fik du? Guldpump? Ja. Nej, så skal en være sand. Der er en. Jamen, så skal en være sand. Nej, det er lige meget. Kom. Kan du komme hen skal til mig? Skal jeg ikke tage AK? Kan du komme hen til mig? Skynd dig. Du har shotgun. Det er lige meget. Kom nu bare. Der er to. Der er der. Nok en. Døde. Begge to. Tisse. Nå, jeg har sådan en der. Nej, jeg kan ikke droppe den. Jeg har droppet begge to. Har du noget, man kan ikke droppe? Åh, men... Okay, vi skal ind i zonen med det. Jeg mister måske lidt af det. Der er nogen på mig. Med guld og smil. Ja, den er dårlig, med det. Skyd på den. Du kan skyde længere end ham, og du skader mere end ham. Ja, han er så fuld skjold. Og jeg kan ikke gå længere op bag hende. For jeg har en shotgun. Her går jeg mens. Vi er der. Du dør nok til zonen. Vi dør nok til zonen. Hey, skynd dig. Kan du nå den? Ja, okay. Jeg er død. Jeg lader være med at ud af. Kan du blive over live? Der er en rejse nu. Ej, der var en, der ramte mig. Fuck nu af. Jeg synes, at jeg ikke bare skal tage den der. Lyset nåede nok ham. Han nåede nok ham. Ja, guys, det var det. Vi ses. Går lige ud i garage.